Hvad siger klokken, for jeg tror simpelthen, vi gør noget nu. Vi gør noget 15.01. Ja, ved du hvad? Ja, vi er nødt til at ringe manden op. Det gør vi. Så skiller sovsen. Hold da op, han er en hurtig linje i dag. Det var en hurtig en, der gik igennem. Nå, men ved du hvad, vi ringer op live nogle gange. Nu ser vi, om han er. Tak for det, Jonas. Så tager vi den, mens vi snakker med ham. Vi ser, om han er. Han er jo travl, så det kan også være. Skal vi se. Han er lige her. Der er han! I huset, kulturambassadøren. Er der glæde og kærlighed? I den grad! Nisseøl. Ja, nisseøl! Kan du lave risalamang? Ja, jeg kan lave risalamang. Jeg siger til dig, jeg kan lave risalamang. Ja, okay. Så er det tykket. Det er fordi, Anders Bent har været nede i en eller anden. Det er nok en skændsel i ørene på sådan en god mand med mad. Ja. Jeg tror, Bent har været nede i et supermarked og købt noget risalamang. Han er ved at spise, Anders. Nej, han har købt den der helt lækre pølse, man kan lave næsten uden tilsætningsstoffer. Der fik du den, Bent! Jeg begynder allerede nu at få dårlige ånder. Nå, er der glæde og kærlighed for dig? Det kan jeg godt sige dig, Anders. Der er julestemning. Vi har haft en mand, der har spillet akustisk guitar, og vi har alt muligt i dag. Hvor er det fedt. Og en sød pige, en lyshåret pige fra Amerika. Ja, fra Amerika, der hedder Anne-Marie Busch. Hun sidder herude og lytter med. Nå, hej Anne-Marie. Ja, hun er nemlig blevet for at høre dig også. Jeg sagde, du skal høre kulturambassadøren. Og hvordan går det hos dig, Anders? Jamen, det går smukt. 2016 tegner helt fantastisk. Masser af arrangementer og gang i den. Ej, så jeg sidder og arbejder på højtryk, så jeg kan komme på juleferie. Ligesom alle andre den 23. Det vil jeg sige. Synes du ikke, Ben, sådan en travl mand, det er han fortjent. Kan du klare at være udenlandsk, og så de serverer maden for dig? Nå, ja, sagtens. Nå, det kan du godt, okay. Men Anders, jeg vil... ikke ligesom John Price selv ude i køkkenet og lige alt det andet og sådan noget. Nej, okay. Nej. Så meget pizza-triber er der ikke endnu. Men jeg vil lige sige, Anders, julefrokosten op på Strand og Badehotel Marienlyst, de kører jo som en drøm. Sidste uge var der jo Gustafsson and Friends med Grace fra London. Ja. Det var jo helt forrygende i lørdags. Jeg var der til stede, og det var... Jeg mødte jo ikke dig, for jeg vidste jo, du var travlt på bistroen. Jamen, jeg var faktisk lige alligevel kort op og kigge, men jeg så dig ikke. Er det rigtigt? Men det var også lidt svært, ikke? Der var 1000 mennesker. Jo, det var helt vildt. Det var helt vildt. Folk var vilde med det. Ja. Det var det virkelig. Og i dag er der også Gustafsson & Friends, men vi har givet Grace en billet hjem til London og får besøg af Inge Leisner i stedet for. I morgen er der tøsepigerne. Yes. Altså tøsedrengene, kun den pigerne, eller som man siger. Ja. Det er det. På næste fredag. Jamen, vi kan næsten ikke se, vi er allerede ved at begynde at snakke om det igen. I dag springer vi over, men det er Medina, som kommer. Yes. Og næste lørdag, der er det jo. Næste julefrokost, det er jo en helt speciel dag i 2015. Der er det traditionen tro. Dem, der kommer tilbage, dansorkestret. Åh, Jørgen Klubin og drengene. Præcis. Det er jo helt forrygende. De må virkelig, de tager fuldt hus også, ikke? Jo. Så det vil sige, at julefrokosten på Strand og Badehotel Marienlyst, de kører jo bare derud af en til næste lørdag. Og det bliver jo spændende med tøsepigerne i morgen aften. Jeg regner selv med at komme og høre det, så vi kan snakke om det i næste uge også. Jamen, var det godt. Ja, jeg holder mig jo til, sådan så vi kan, fordi jeg har faktisk lagt et nummer klar, vi skal have lige om lidt, for lige at runde den skønne Grace af. Vi har slet ikke snakket sammen, fordi du ringte mig direkte op i dag. Det men jeg kan gætte, hvad det er for et nummer. Hvis jeg snakker Grace? Nej. Hvis du snakker, hvem vi skal høre nu. Jamen, jeg har lagt en klar se. Hende har jeg også lagt klar. Jamen, du har lagt en klar nu med tøsepigerne. Jamen, det skal vi også have. Men det er faktisk først vil spille, Anders, og det er kun en lille snas. Så du må kun åbne en gave ad gangen, altså. Det er kun en lille snas, Anders. Fordi, ved du hvad, jeg vil lige spille et lille minut af en nummer, som jeg hørte den skønne Grace synge i sidste uge. Nu kan du lige høre, hvad det er for en, og så snakker vi om det efter et lille minut. Skal vi ikke gøre det, Anders? Aftale. Lige hos os. Jamen, kulturambassadøren i huset, Anders Buhl. Hvad siger du, Anders? I love it. Ja, var det ikke det? Var det ikke meget godt, vi lige tog en snas af den? Jo, det er fedt. Jeg kan godt sige det, da jeg hørte Grace. Det har du ikke hørt, Bent, men hende her Grace. Hun er, det kan vi lige fortælle Bent, Anders. Hun er en skøn sanger inde fra London. Ja, hun er legendarisk. Ja, jeg er jo alle alfabet på det område. så kommer du til at lære noget med så to kompetente herrer som Anders og jeg. Ja, jeg får allerede svind på panden. Men Anders, hvordan er det med Grace? Bare lige for at runde det kort, så vi også får lidt musikalske aspekt ind. Hvor er det, du kender hende fra? Jamen, jeg har lært hende at kende gennem en af mine musikalske legekammerater, som hedder Hanne. Ja. Og som tog hende med. Og så hørte vi det, og så satte vi en lille band sammen, og nu kører det.
Det må vi sige. Og der er jo sagt den her price tag, hun sagde også i øvrigt så mange andre gode, men det var bare, jeg tænkte, vi skulle lige en lille smule af den, for jeg synes, hun gjorde den så godt. Ja, det gjorde hun også. Og som engelsk, jeg vil lige sige, som engelsk, min engelske baggrund, jeg elsker jo hendes britiske accent. Det kunne jeg jo godt lide. Ja. Det synes jeg var skønt. Ja, det er fedt. Men Anders, vi skal også videre i teksten. Det er det, vi skal. Ja. Jamen lad os blive ved det. Nytårsaften på Strand og Badehotel Marienlyst. The Antrinelli Orchestra, verdens bedste film med dansk band, på Strand og Badehotel Marienlyst. Ja, og det er jo altså også, det er jo helt fantastisk. Det må vi jo bare sige. Det bliver jo rigtig spændende. Er alt udsolgt? Det er meget, meget, meget tæt på. Jeg tror, der er noget, der ligner 40 billetter tilbage ud af 550. Kan I ikke lege en flygtningetelt? Så hvis man skal nå at have en billet, så er det som altid www.billetnet.dk. Skal man lidt i en lyst Strand og Badehotel, så kan vi også se, hvorfor nogle koncerter, der kommer op til os næste år. Nå ja, for pokker, det der er en rigtig god løsning. Ja. Jeg synes, han er optimist. Han siger hele tiden, der kommer noget næste år. Jamen, ved du, han har allerede planen. Jo, ja. Er det ikke rigtigt, Anders? Det har jeg. Hvad kan vi, inden vi lige hører lidt tøsepigerne, kunne vi bare lige berøre et par af dem for næste år? Bare lige for at vise over for Bent. Hey, han har sgu tjekke på tingene. Jamen, prøv at høre her, Bent. Der er helt dyr på det. Nå. Jeg skal ikke sidde her og være lidt nervøs, mor. Nej, vi starter den 26. februar, når jeg er kommet hjem på juleferie, så starter vi med ingen ringer, en mand, som vil have dig for mig selv, nemlig Burhan G. Haha, yes. Så til marts, der får vi besøg af Rasmus Walter. Wow. Den 15. april er det Nabia. Uha. Den 16. september er det Barbara Moleko. Uha. Og gratis koncert til Sankt Hans Aften med drengene Outlandi. Yeah, hvor man kan gå ned og se bålet, efter man er, når man skal høre Outlandi. Præcis, også. Præcis. Ej, men det bliver jo fantastisk, Anders. Det bliver rigtig godt. Og www.billetnet.dk, hvis man skriver alle de steder, vi snakker om, bare i emnefeltet, i søgefeltet, skriver navnet på hotellet, jamen så kan man se, hvad de byder på af koncerter på noget rettet. Jamen, ved du hvad, Anders, vi tager lige en lille smule tøsepigerne, og så runder vi af på den anden side. Lyder det fornuftigt? Hey, det er så godt. Hvad vil du lige ind med en pandemi? Jamen, det er bare fordi, jeg prøver hele tiden at forestille mig det der sted, og jeg kan se Robin, han får altid lys i øjnene. Men kan man lege værelser der og sikre i solskin om sommeren, eller hvad? Ja, det er jo helt lyd. Det sidste knidrække ud mod vandet. Det sidste stop indsvær, som vi siger. Og de har nogle usædvanlige, søde og kompetente tjenere, Bent. Ja. Jamen, jeg snakkede om værelserne for fanden. Jo, men værelserne er også gode. Jeg har jo sovet der. Nå ja, det og har vi. Og der er en koncert med jer. Han er også helt fantastisk. Og for øvrigt, den flot. Hvad sagde du, Anders? Undskyld. Sagde jeg noget? Du, der var lidt... Nu er det tøsedrengene, mine damer. Hør du hvad, Anders? Vi snupper lige lidt tøsedrengene og varmer op til i morgenaften, hvor de altså står på scenen. Strand og Badehotel Marienlyst til stor julefrokost, og så er Anders klar lige om lidt igen. Jamen, tror jeg skal synge med på den her Drop dine løgne. Drop dine løgne. Ja, det er godt, det er dem, der synger, ikke? Tøsdrengene i radioen på en fredag og i morgen på Strand og Badehotel Marienlyst. Anders fra pokker, det glæder vi os til. Fantastisk. Er det ikke det? Jamen, det er jo helt vildt med, og der er jo så mange hits, kan man sige. Ja. Nå, prøv at høre, nu skal vi have gang i hitmaskinen. Vi skal have gang i Soulkongen. Bare lige en lille servicemeddelelse her fra Skovs Hovede Hotel. Yes. Som den 23. januar får besøg af vores gode ven Iran. Den 5. februar Outlandish. 4. marts Sanne Salomonsen. 22. april Burhan G. Den 20. maj Søs Finger. Den 17. juni Moonjam. Og den 11. november Barbara Moleko. Wow. Det er ligesom det altid er. www.billetnet.dk. Og så skriver man lige hotelnavnet, altså Skovs Hoved Hotel i Søgefeltet. Jamen, jeg kan godt sige det, Anders. Det bliver nogle fester, der simpelthen bare kommer til at gå over i historien også. Hvad ønsker du dig til jul? Hvad jeg ønsker mig? Nej, du er på hele tiden. Det er jo herren, det jeg snakker til. Nå, hvad Anders ønsker sig? Ja. Har du nogle specielle ønsker, Anders? Nu spørger Bent om det. Ja, det har jeg. Har du det? Og jeg havde faktisk tænkt, at I, ligesom traditionen tro, skulle hjælpe mig med mit ønske. Skal vi høre mit yndlingsnummer med Nabia? Det skal vi da! Og inden vi gør det, vil jeg bare lige sige, Anders, fordi det har vi lige stået og snakket, en lille overskrift til næste uge. Der skal vi lidt længere væk, end vi plejer. Kan vi ikke bare sige det? Ja, meget gerne. Der er lige sådan to hurtige koncerter ind, som blev rykket, og det er Outlandish på Front Hotel i København K.
den 2. september, og det er i rand til den 12. november næste år. Vi er ude i god tid nu. Jeg glæder mig rigtig meget til at fortælle lytterne om 5 nye spændende steder, hvor at vi hoteller, hvor vi skal lave hotelkoncerter, spredt rundt i landet. Så nu kan I tage rundt, kære lyttere, i det ganske danske land. Sove på et dejligt værelse. Der er Guds fred og kærlighed. Der er fest, der er farver, der er cocktails, og jeg glæder mig til at møde jer. Og vi glæder os til at møde dig, Anders. Fedt. Og ved du hvad, så vil vi bare sige, at vi vil ønske dig en fantastisk weekend. Og næste fredag, når du kommer igennem, kan jeg jo sige til dig, der holder vi jo vores store julestue. Så der vil godt nok være mange mennesker i det her studie, når du kommer på telefonen. Er det rigtigt? Og ja. Hvem er der? Er der nogen, der kender? Jamen altså, vi er ved at sådan kigge lidt rundt efter forskellige. Det er nok det er sådan lidt mere upcoming bands, men der kommer faktisk nogle af de gamle sådan danske slagerstjerner og sådan noget ind, regner vi med. Så det bliver sådan lidt en god kulisse, en god blanding. Så tager jeg nogle popbilletter med, så giver vi nogle popbilletter, så blander vi det hele lidt. Lidt gamle Grand Prix, nogle slagerhits og nogle popbilletter som julegaver til folk. Ah, men Anders, prøv lige at høre. Jeg skal ud og jule i aften. Jeg skal afsted til Stig Rossen-koncert i aften, og i morgen er det tøsepigerne op hos dig, så det kan ikke blive bedre for mig den her weekend. Nej, det lyder fedt. Det lyder fedt, Robin. Vi skal have noget nabier til sidste, Anders, og så skal vi lige sige... Vil du lige sige datoen igen på Strand og Bade til Marie-Louise, hvornår det hun er der? Det er jo april. Det er det da. Det kan jeg da huske helt tydeligt. Ej, der tog jeg da også på ordet. Nej. Nå, det gjorde jeg ikke. 15. april. Yes. Det er ikke april snart, men det er nabier, der kommer og besøger os. Og jeg, måske er jeg heldig, at hun tager hendes yndlingsnummer med til mig. Rigtig god fredag. Nabier Animals. Sådan sagde Anders Buhl. Direkte fra det nordsjællandske. Fredag i farver. Det er det, du gør. Og lige nu altså Nabier i din radio, og lige om lidt tilbage med Anne-Marie Busch.